Yo alle sammen, velkommen til endnu en video. Og det her det er episode 3 af Road to Glory. Og de to første episoder har været fuldstændig fremragende. Altså ikke episoderne, eller det er op til jer at vurdere, men jeres støtte har været fuldstændig fremragende. Og jeg tænker, at vi skal se, om vi kan nå de samme tal i dag, både med likes, visninger, alt det der, så venner. Hvis den her video den får 500 likes, så lover jeg, at episode 4 den kommer op allerede i morgen. Og dagens episode bliver lidt anderledes end de andre episoder, fordi at det er alt sammen nærmest taget direkte fra stream. Fordi i fredags der havde jeg gemt 35 pakker til Road to the Knockout. Så det er altså det, I skal se på i dag. Og ja, så får I en lille teaser til, hvad videoen i morgen den også kommer til at handle om. Ja, og de første par sekunder her, der vil jeg lige være med jer, fordi at jeg viste egentlig bare lige det hold, som vi starter episoden ud med. Fordi jeg kan jo afsløre, at vi åbner en hulens masse pakker. Blandt andet dem her, vi har klaret fra både bronchetrup, sølvtrup og første ejer. Der har vi altså færdiggjort grinden. Det vil sige, at vi kan ikke grinde for særlig mange gratis packs mere. Så vi havde egentlig brug for at ramme en lille smule packlock, har jeg lyst til at sige, i den her store packåbning, som vi nu skulle lave. Og ja, I kan jo se svaret for jer selv, om det så lykkes mig. Og så ses vi ellers i slutningen af videoen. Nå, så har vi 7,5 pakker. Heller ikke så interessant. Men chancen for at vinde, Bamsen, Hermoso, eller hvad? Bab, nej, Liga F. Kom nu, jeg bliver nødt til at pakke et eller andet, hvis jeg skal bruge det til noget. Altså bare til en video. Giv mig nu bare et eller andet. Får jeg en spiller for Trinidad og Tobago? Garcia. Så har vi altså 50 packs, 100 packs, 2 spillerpakker. Dem skal vi bare have unduleret. Icon? Nej, hvad? Er det en sølvspiller? Nej, jeg blev lige glad i kort øjeblik. Hvad så? Hvad så? Nacho? Eller en kvinde? Nacho. Maybe someday. Hvorfor bliver vi ved med kun at få Spanien? Jeg ved ikke engang, hvem det er. Guyan, måske. Vi får kun Spanien. Busquets. Når jeg står op inden, så siger jeg godmorgen til Lucas, så siger jeg godmorgen til Isabella, og så tænker jeg, hvor er det fedt, Frosten han stadig støtter mig. Klostermand. Syg. Bimio. Og de er tradable, alle dem her. Det er mine rivals rewards. Okay. Så hvad har vi? En spiller 82 plus, som jeg kan handle. Okay. Orban. Premium spiller guldpakke. 25 kopeks. Kom nu snart. Vi har ikke pakket noget som helst. Har vi det nu, er spørgsmålet. Jeg ved ikke, hvem det er. 82 real. Kan vi ikke bruge til en skid? Skal bare have så få duplicate som muligt. Uruguay. Giv mig nu et afhus. Ej, jeg bliver så skamet. Jeg vil bare gerne have et godt packpull, jeg kan bruge til et eller andet. Jeg burde recycle. Men det overgår jeg ikke. Så har vi en 2 gange 83. Kom nu. Jeg får stress. Ej, ikke Parejo. Det er jo ikke rigtigt, boys. Det er jo ikke rigtigt, jo. Det er jo ikke rigtigt. Det kan jo simpelthen ikke være rigtigt, venner. Hvis folk har fuld Road to Glory-serien, så ved I, hvad jeg snakker om. Det kan jo simpelthen ikke passe. Om jeg laver Bruno. Altså, jamen, for fanden, mand. Han er pisse dyr. Hold krav her. 84 rating. For Banini. Gider jeg lave hende? Hvad med sådan en som Boniface? Hvad koster han? Kun 83 rating. Ham laver jeg sgu. We good. Lav en serie med Parejo. Hvor mange gange kan man pakke Parejo på et år? Den video kan I se frem til om 360 dage. Jamen, jeg glæder mig, men jeg har lige en fodboldkamp selv, der skal overstås først jo. Åh, det ser vildt nok ud, den der røde flare, der kommer. Det ser ud til, at de har gjort mere ud af sådan pakkeanimationerne i år. Det kan jeg sgu meget godt lide egentlig. Nå, nu tager vi... Åh, skal vi tage de tradable først? De er jo dårligst. Vi tager tradable først. Holland. Dion? Dion? Er det Advil Dion? Let's go, man! Så sku coins på kanalen! Og så lige en tradable pakke, det er jeg altså virkelig glad for, fordi jeg tror virkelig ikke, jeg vil få Dion ind på mit, på et normalt hold. Ej, hvor klasse, man. Jeg sender ham afsted med det samme til 57. Romero, går du for noget? 70 pace, det er ikke nok til at gå for noget. Let's go, chat! Endnu en 25k. Vi tager en Orban igen. Mateus. Går han? Han går ikke for en skid. Hvorfor gør han ikke det? Vi har flere tradable packs. Stjernespiller guldpakke, den er god. Det skulle jeg aldrig have sagt. Eller hvad? Tonali? Nej, det kan det ikke være. Hvem er det? Locatelli? Eller en kvinde? Cardoso? Vi skal jo bare have solgt det hele bagefter. I hvert fald have sat det hele til salg. Vi har flere tradable packs, inden det går ned med de untradable. 3 sjældne i de her pakker. Kom nu. Kom nu med noget. Hvor er jeg bare ikke god til det spanske flag der, det må jeg bare sige. Fortæl mig lige i chat, kan man få noget godt, når det er spansk flag? Sidste tradable. Det er ikke Alaba, jo vel? Nej, det er en kvinde. Hvem er det? 83 rated. Nakkensving. Gabdevia Portelles. Okay, I har mig. Men hvad er chancen for at få dem? Altså, meget poko. Nå, så har vi 53k, 200k og 1,85 plus. Det er altså det, vi skal satse på. Okay, boys. Det er her, vi skal have vores Luis Diaz.
så skal det også Laporte. Altså, der er spanske alpakkerne. 2,85 rated dog. Det kan vi godt leve med. Det er udmærket. Kalder 4 walkouts. Ralle. Det vil jeg være glad for. Det vil jeg. Lad os se en 50k pakke mere. Kom nu. Oj, der sker noget. Holland. Hvad er det? Det er ham der 84 rated. Men det er jeg ligeglad med. Hold kæft, det er en fed flære det der, mand. Vifor får vi altså her. Lås dog. Det kan jeg jo ikke bruge til så meget. Det er jo ikke Luis Diaz. Kan Luis Diaz være en bagved? Nej, det kan han nok ikke. Eller hvad? Nej. Joe Gomez dog. Kommer heller ikke til at kunne bruge til så meget. Ja, nej, det er godt faktisk. Han passer lige ind på min midtbane med Fraglo. Jeg ved heller ikke, hvorfor det ikke var walkout. Nå, lad os tage en 50k pakke mere. Kan vi se samme flere eventuelt? Nej. Holland. CB. Pis! Det kunne have været huge. Paqueta. Han er altså god. Hvad skal man starte med her? 85 plus pakken eller 100k? Jeg føler ikke alt det grind, jeg har gjort for at få de her låste pakker. Det er sgu ikke meget, jeg har fået ud af det. Lad os tage 85 plus. Kom nu. Ja. Nej, det er... Åh, 88 rated Dzeko. 88 rated Dzeko. Det er sgu okay. Men nøj, jeg gad... Det kunne have været Luis Diaz jo. Han er lavere rated. Har vi i hvert fald ham. Er det ikke ham, der er i gruppe med FC Nordsjælland? Eller det er Fenerbahce, de er i gruppe med FC Nordsjælland. Det vil sige, at han bliver nok 90 rated jo. Sygt nok. 90 rated foder i september. Han er selvfølgelig orange. Så lad os håbe på, at vi ser noget orange ud af en af de 100k pakker her. Det gør vi. Eller hvad? Hvad er det? Hero? Eller hvad? Hvem er det? Berbatov? Okay, for et hero. Vores første hero-kort i år. Sygt. Berbatov. Ikke det bedste kort i hele verden, men altså hype. Hyp på kanalen. Ham har jeg også, han er skrald indgen. Klasse, så ved jeg det. Jeg troede lige, det var et Europa League kort. Oj. Llorente og Colomwani. Det er det, jeg har ventet på. Llorente og Colomwani, hvordan i alførensen skal jeg nogensinde få dem ind på et hold? Nu kommer der problemer også på kanalen. Jeg er jo en meget simpel type. Jeg kunne godt tænke mig, at det bare var nemt. Ikke? Skal vi ikke lige recycle dem her på en eller anden måde? Barca Sevilla, klasse. Jamen, det er luksusproblemer, men det ender aldrig godt ud for mig. Jeg ender bare med at fuck op på en eller anden måde. Det tænker jeg faktisk, vi gør lige efter pakkeåbningen. Nu åbner vi lige den sidste 100k pakke. Så når vi har åbnet de pakker, så laver vi nøglekamp. Og så skal vi til at spille bagefter. Så vi ender ikke med at bruge nogen. Klasse. Farvel. Nå, boys. 100k pakke. Den sidste var god. Lad os håbe på, at der kommer et special flair her igen. Det gør der ikke. Det er til gengæld Alfonso. Nej, hvad? En kvindelig målmand fra Canada. Hvad rating? 85. Okay, så ingen walkouts. Der kan stadig være gode ting. Bruno. Der var ikke særlig mange gode ting. Så boys, så er der sgu nøglekampe. Jeg kan ikke huske, om vi tjente coins på det sidste år. Eller sidste uge. Men uanset hvad, så tjener man jo coins på det. Fordi alt, hvad man får, det er tradable packs og... Man behøver ikke at bruge en coin på det. 82 plus, 80 plus, den der lort. Og jeg kommer ikke til at kunne sætte alt til salg, gør jeg. Nå, men gud, jeg fik sgu ikke Luis Diaz. Det var lidt ærgerligt. Kom igen. Hvad står der her? 3 sjældne. Varane. Det er bare ikke det samme at få sådan en spiller, man virkelig gerne vil have for at spille med ham. Det er ikke det samme at få ham tradable. Jeg ved ikke, om I forstår lidt, hvad jeg mener. Sådan Luis Diaz, det er sådan en spiller, jeg gerne vil have untradable. Hvor Haaland, det er sådan et spil, jeg gerne vil have tradable. Så er der 80 plus. Intet special flare. Nigeria. Chukwese. 82 plus. Kom så. Haaland. CB. Liverpool. Altid botman. Det er en botman. Og jeg synes vi... Altså jeg fik ikke helt ud af det, som jeg fik. Jeg fik ikke helt det ud af det, som jeg håbede, men... Jeg havde også håbet på en spiller, der koster en mil, så... Det må jeg ikke være ked af. Et råd til livet. Se, den er svær. Der er jo mange råd. Lad os lige se, hvad vi kan få her. Oj, jeg mangler at vinde 2. Grammenberg, han er ikke engang færdig. Jeg tror, jeg var færdig. Hvad skal jeg nu? Ligge op til 5 mål i Rivals eller Champs og vinde 5 kampe. Nå, jeg troede sgu da, jeg var færdig. Jeg synes, jeg har spillet 1000 kampe med ham allerede. Nå, hvad siger I? Får vi noget i den her 50k pakke? Kom nu, giv os nu Luis Diaz. Det fortjener jeg sgu i dag. Ja, det er jo så ikke Saka. Meat. Alright. Det er vel okay. Højt rated. Er der noget brugbart inde bagved? Stones? Rice? Ikke rigtig noget, jeg kan bruge til noget. Okay, så det første hold, jeg lavede på min account, boys, det var det her hold. Det så sådan her ud. Siden da har vi lavet Kevin De Bruyne. Vi har pakket Llorente. Untradable. Vi har pakket Colomwani. Dzeko kommer nok ikke på holdet, men
Vi skal virkelig beslutte os for, hvad vi har lyst til. Fordi hvad koster, og vi har også valgt Gravenberg som Evo-spinder. Men jeg ved ikke, altså jeg føler bare lidt, når man har Kolumuani, så bliver man nødt til at lave et hold omkring ham. Men de er bare så dyre PSG-spillerne, at det næsten ikke er worth it at begynde at bygge hold omkring ham her. Så er han jo bare en god spiller for bænken. Jeg havde egentlig bare tænkt mig umiddelbart at lave fuld Prem-hold. Og det var altså alt for pakkeåbningen. Alt i alt var det egentlig okay. Vi pakkede Lås, Kolumuani og Marcos Llorente. Og så fik vi altså en Frankie de Jong, vi blandt andet kunne sælge og lidt andet godt. Så alt i alt var det måske lidt under, hvad jeg havde forventet og håbet på, men det er jo klart, at jeg havde håbet på at få Luis Díaz, så han koster altså rigtig mange coins, så det er ikke altid, man lige får, hvad man håber på, men venner, i morgendagens video, hvis vi rammer de 500 likes på den her video, så skal vi altså ind og bygge mit nye hold, som vi højst sandsynligt, har jeg lyst til at sige, kommer til at spille den første VL med. Så hvis I glæder jer til det, så smid lige et stort, stort like på videoen. Og subscribe, vi er ved at nå 28.400 subs lige om lidt. Jeg har faktisk en idé om, at vi måske når det i dag, så det kan du være med til derude. Derudover så håber jeg, at jeg har fået en fantastisk start på ugen, venner, og ellers så ses vi altså bare i næste video.